Så sagde der godt, at sådan en autocamper, den er hul. Vi vågnede i morges ved, at vi har kigget på vejrudsigten. Vi lover ingen regn eller noget som helst. Så begyndte det bare at dryppe, og så har vi en markise og alverdens ting, og sagde, at vi skulle have rullet ind i en fuldstændig fart. Vi tager videre i dag til en anden campingplads. Jeg mangler lige lidt action, og det kan vi få ned på Union Lido dernede. Der er jo beachvolley og det hele. Men så er vi jo sådan set klar til at køre. Så skal vi lige have noget morgenmad. Og så er der ikke noget federe end at sidde i regnvejr og kigge ud og håbe på, at der kommer nogle gående, som bliver rigtig godt våde. Men det synes jeg ikke rigtigt, der er. Selvfølgelig hvad det kommer. Marete og jeg har altid drømt om at tage på tur i en autocamper. Og det er nu anden gang, vi skal på tur i det fantastiske hobby. Vi er stadigvæk langt fra erfarne campister, men vi har glædet os som små børn til at komme afsted. Og efter sidste års tur til Alsace i Frankrig, er vi nu blevet endnu mere sultne efter oplevelser i den lille lejlighed på hjul. Så er det vores tredje dag, må det være her på Union Lido i Italien. Marete, hvad synes du om den her campingplads? Jeg synes, den er dejlig. Den har det hele. Nu har de været rundt og gå en lang tur på pladsen. En kæmpe stor. Der er badeland, og der er masser af lejeland og sådan noget, hvis man har børn og skøn strand. Det er bare lækkert. Nu kan man sige, nu kom vi jo fra, hvad hed den? Almada, som var stort set kun italienere og tyskere. Det er det faktisk også kun her, men næsten mest tysker nu her i september måned. Hvis man kommer og ikke har været på Union Lido som dansker, for det tror jeg faktisk de fleste danskere har, det er jo en total dansk campingplads den her. Så hvis man ikke gider høre dansk, når man kører til Italien, så skal man nok ikke tage på Union Lido. Men hvis man kan lide, må jeg sige, en luksuscampingplads med stort set alle faciliteter, som er for hele familien. Vi har nogle helt perfekte beachvolleybaner, og det gider jeg jo godt. Hvis man er sådan lidt til aktivitet og sådan noget, så er den anden for sløv. Men den er til gengæld rigtig god, hvis bare man vil have total afslapning, og der ikke skal ske så meget. Hvad er planen nu? Nu skal vi have kaffe. Det er jo så ikke lige det, jeg tænkte på. Jeg tænkte sådan på, hvornår vi skal videre, og hvor vi skal køre hen og så videre. Vi snakkede jo egentlig om, at vi nok måske vil køre i morgen, men det er aflyst. Vi kører først fredag. Ja, vi kører fredag morgen, og så kører vi altså ikke igennem de her bjerge og så videre, som vi gjorde på vej hernede af, selvom det var en super smuk tur, som jeg kun kan anbefale. Vi tager 8'eren op omkring Salzburg, og så ser vi ikke, om vi kan finde nogle fede stellpladser eller noget undervejs. Lige en lille ting her, det er, at det her Greywater, jeg ved jo godt for folk, der er vant til at campere, de tænker, ja, selvfølgelig har vi det, men det har vi altså ikke haft. Nu har vi fået lavet sådan en slange her, og det er altså ret fedt, fordi så har vi vores Greywater spildevand for opvask og bad og så videre, direkte i kloakken. Det ender sgu med, at vi bliver sgu nok campister på et tidspunkt. Prøv at se her, vi har også fået købt et større underlag her, fordi det er ret sandet, så den lille pjevs, vi havde før, den er udvidet. Her er fru camping. Here we go. Så er det jo sidste aften, rigtig? Ja. På Union Lido Italiano. Og vi har faktisk tjekket ud, eller rettere sagt, jo, det har vi. Vi har betalt. Det er sæt med en fin pris. Kan du huske, det var 100 et eller andet par 30 euro? 137 euro for hvor mange dage? 5 dage. Og hvad var det kostede i højsæsonen? 71 euro om dagen. Om dagen, ikke? Og hvad har vi givet? 19 euro eller sådan noget her? På en 5-stjernet campingplads med alt. Det skulle i orden. Det er helt vildt godt. Og det er fordi det er september. Så hvis man har mulighed for at rejse i september, så kan jeg da kun af økonomiske grunde anbefale det. Og desuden så er vejret jo fantastisk. Vi har jo haft super vejr alle de dage, vi har været her, ikke? Jamen, nu klokken 7 om aftenen, og vi har bare arme. Og det er stadigvæk varmt, og måske 25 grader nu her, ikke? Ja. Og vi er på vej hen til en restaurant. Jeg har været her for 7 år siden eller sådan noget, men den er lavet om nu til... Dengang der var den italiensk, nu er den asiatisk. Så nu skal vi op og prøve at have noget asiatisk mad. Det er jo heller ikke været på turen endnu. Nej.
Så det glæder vi os til, at vi bor her klokken 7. Så skulle vi gerne kunne sidde der med udsigt ud over vandet her. Det er mit fuldskæg. Vi går jo her i Jesolo, som er... Ja, nu har jeg sgu ikke lige styr på min fakta igen. Men en af Europas længste gågader, jeg mener den er 8 km lang. Det kan vi ikke lige præstere i Kolding. Vi har prøvet at være her i juli måned. Der er der fuldstændig proppe her på gaden. Altså der kan man jo næsten ikke møvle sig frem. Det er fuldstændig vildt, ikke? Så kommer man her i september, hvor det er faktisk mega behageligt. Hold kæft. Jeg har mere og mere lyst til at bare man rejser herned i september i stedet for. Vi fik set på Tingeltangel i Jesolo, og jeg fik endnu en gang lokket Merete med på Karaoke Bar, inden at vi tog en taxa tilbage til campingpladsen. Det betyder også, at de lune dage i Norditalien er ved at være slut, for i morgen der vender vi nemlig snuden tilbage imod Danmark.